Mit navn det er Flemming Ravsgaard. Jeg er administrerende direktør og samtidig hovedaktionær i selskabet. Vi fremstiller gearprodukter, aktuatorer bredt til industrien. BJG adskiller sig fra andre gearproducenter ved, at vi ofte customiserer produkterne hen imod det behov, som kunderne har i deres applikationer. Mit navn er Lars Bakker, fabrikschef her hos BJG Gear. For 6 år siden handlede vi de første maskiner ved Macentia, de første Nakamura drejebænke og Matsura fræsecentre. Nakamura er en højkvalitetsmaskine, en meget høj stabilitet og ensartethed gør, at vi kan køre rigtig mange timer ubemandet drift. Matsura har vi oplevet som en rigtig stærk leverandør. En leverandør, hvor man kan få direkte kontakt med Matsura i Japan. Vi har fået et kæmpe løft, efter vi har valgt Matsura på fræsedelen. Macentia er en meget seriøs leverandør på markedet, en meget stabil leverandør. En virksomhed, der passer rigtig godt til os at handle med. Og vi ønsker netop at indgå nogle tættere samarbejde med vores leverandører. Og derfor er det også vigtigt, at der er noget kemi imellem os. Vi startede med Matsura, fordi de ønskede en maskine, der var meget fleksibel og havde ingen på det tidspunkt 5-akset bearbejdning. Så den maskine løser deres prototype fremstilling. Og så har vi ud over det leveret en 3-akset løsning, hvor vi har sat robotintegration på. Og det vil så sige, at der kan man lade emnerne og aflade emnerne på paletter uden for maskinen. Det er sjældent en katalogvare, vi vælger. Det betyder, at vi har behov for en rigtig god rådgivning og sparring med leverandøren. Vi har gennem alle årene oplevet Macentia som en meget seriøs samarbejdspartner. Både på op til en forhandling af en maskine, leveringen af maskinen, men ikke mindst serviceringen af maskinen årene derefter. Vi køber mere end bare et bearbejdningscenter. Vi køber også know-howen i virksomheden og den service, de skal levere til os. Og der leverer Macentia det, vi forventer.